Hej, jeg hedder René. Jeg er blevet inviteret herned til Splash Danmark for at fortælle lidt om Stunfo-produkterne. I dag der vil jeg fortælle lidt om Stunfos fod til fluestik. Mange har et fluestik uden en fod til. Og her der har man simpelthen tænkt sig godt om, fordi at man er godt klar over, at der kommer mange stik, som er forskellige i diameteren. Derfor har Stunfo lavet fire forskellige hoveder, hvor der er plads til jamen, næsten alle fluestik, der findes på markedet. Og det, man egentlig gør, det er, at man finder ud af, hvorfor en, der passer til. Og her der har jeg taget Stunfos rørfluestik, eller hvad skal man sige, selve hovedet. Og der passer den her til. Og så kan I se, der er et lille hul her. Og den skal man simpelthen have den her skrue ind i. Jeg trykker sådan set bare ned. Skruer fast, og så kan man sætte stikket i, og så er man klar til at binde. Så afhængig af, hvor tyk dit stik nu er, jamen, så kan du bare vælge, hvilket som helst hoved, der passer til den her fod, og så passer det ned i. Det gode ved den her fod er også, at den er tung. Den har de her fire fødder, gummifødder på sig, som gør, at det sidder godt fast til bordet. Og det er faktisk den samme fod, som kommer til Cayman-stikket. Så virkelig en kvalitetsfod til dit fluestik. Og hvis du er ligesom mig, så binder jeg aldrig med et fluestik, der sidder fast til bordet, men jeg sidder kun og binder med stik, der har en fod, fordi det gør bare, at det er nemmere at flytte rundt på, og man kan, hvis man vil sidde lidt skævt, eller man vil gøre et eller andet sidde specielt, eller man vil tage den ned i stuen for eksempel, jamen så er det nemt at bære med, så man behøver ikke et bord. Så virkelig et rigtig, rigtig fint produkt fra Stunfo.